Christian Kjærgaard mod din gamle klub Vejle, der vinder I det, og du scorer det sidste mål. Hvad for nogle følelser står du med lige nu? Det er klart. Super glad, super tilfreds, super stolt over hele holdets præstation og den måde, vi spiller kampen på i dag og kæmper til sidst, og er utrolig glad lige nu. Som i sidste pokalkamp kommer I hurtigt bagud igen. Tænker man, at det er alt for op ad bakke at skulle igennem det her igen, eller hvad går der igennem et hold, når det sker? Det er klart, det er noget af en mavepuster allerede efter, jeg tror ikke engang ud havde rundet 30 sekunder og været bagud 1-0 mod Superliga-mandskab. Så det er klart, det er op ad bakke. Men vi har gjort det før, og vi tror bare, at nævner lige for tiden, der er selvtillid i truppen, så vi knokler videre, og vi endte jo så med at vente igen. Og jeg er utrolig stolt. I spiller mod et Superliga-hold, som selv sagt gerne skulle være på et lidt højere niveau, men føler du, at de er det i dag? Det er klart, der vil altid være en kvalitet på vores Superliga-hold, men jeg synes egentlig, at vi formår også vores eget hold og spiller os op i niveau mod en rigtig, rigtig god modstander på dagen. Utrolig stor cadeau til holdet, og vi kæmper, og vi står sammen, og ja, vi spiller som Superliga-hold i dag, føler jeg næsten. Anders, endnu en pokalsensation, og den her gang gik du ud over Vejle. Hvordan kan det være, at I gør det igen? Jeg synes, vi er et hold fyldt med nogle fighter og nogle vinder, og det gennemsyrer bare den måde, som vi kommer ind i kampen på. Altså, der ligger i kassen, jeg kigger op på uret, der står 26 sekunder. At man formår mod et Superliga-hold, og også den kaliber, som de kommer med i dag, at man formår at sørge for at rejse sig, stabilisere tingene, stille og roligt æde sig ind i kampene. Vi vidste godt, at det tryk, de kom med, det ville ikke kunne holde hele tiden. Vi vidste, at vi ville få plads til at spille på. Og så vidste vi også, at vi nok skulle få vores chancer. Og man kan jo ikke engang sige, at vi udnyttede dem alle sammen i dag. De kommer hurtigt ud og scorer, hurtigt, som du også siger, ligger et hårdt tryk på jer. Hvad er det, der gør, at I kommer over det her pres, og så tager den videre derfra og scorer? Det er, at vi har nogle folk, som hviler i det fundament, vi har. Synes vi har aftalt også, at selvom det skulle gå den anden vej, eller selvom det ikke skulle gå vores vej i løbet af kampen, skulle vi stå sammen og sørge for at arbejde os ind i det. Så vi var også bagud hurtigt mod Randers sidst, så vi vidste jo godt, at hvis vi bare sørgte for at stabilisere tingene, så skulle vi nok få vores chancer, sørge for at give lidt væk. Altså, vi kan ikke undgå også med det setup, de kommer med i dag, at vi kommer til at give noget væk. Men jeg synes, at jeg kan ikke rose drengene nok, altså, fordi det er mod af mands hjerte, og det letteste at gøre, når man får sådan en start, det er at slå op i banen. Men det er der altså ikke nogen på det her hold, der gør. Det bliver til 120 minutter igen, og spillerne så naturligvis trætte ud til sidst. Hvad siger du til dem, pausen før den forlængede spiltid? Jeg siger til dem, at de skal være opmærksom på, at nu har de fået den store ind op foran, og vi skal sørge for at komme ned til anden boldene, ligesom de måske ikke har været så gode til at komme ned til vores anden bolde, hvor vi egentlig kunne sætte meget spil. Så skal vi sørge for at komme ned og dække det rum af. Og jeg vidste godt, at det ville kræve mere af os, men langt hen ad vejen, så gjorde vi det, vi skulle. Og vi løste de taktiske opgaver, der også kom i kampen, også de ting, der kom, da de gik på firebakkæde, der begyndte vi at vende spillet noget mere, sørgte for at få plads på ydersiden. Så kæmpe ros til drengene for at kunne udføre de her ting så godt. Der er over 4.500 tilskuere på stadion i dag. Hvad har du at sige til den her opbakning? Det var fantastisk. Altså, og jeg synes virkelig, vi har kredset om den. Jeg synes, vi har givet dem nogle gode oplevelser. Nu håber vi bare, de kommer igen, og vi ligesom kan hænge fast i, kan hænge fast i det her. De er i hvert fald meget velkommen på lørdag også. Der har vi en anden vigtig kamp også.